City Call Center holder til i Indre København på Store Kongensgade i store, flotte lokaler. Vores kerneområder er telefonpasning for virksomheder, men vi tilbyder også kontorleje, mødelokaleleje og adresseservice. Hej, jeg hedder Pauline, og jeg er stifter og direktør i City Call Center. Kodeordene for telefonpasning i City Call Center, det er frihed og det er tryghed. Det er friheden ved at kunne trække stikket ud og lade andre svare dine telefoner, og samtidig være helt tryg ved at overlade din virksomhedsopkald til os. Vi sikrer, at dine kunder får den bedst mulige oplevelse, når de ringer til dig, og vi gør det naturligvis altid helt i din ånd. City Call Center, goddag, det er Sara. Vores medarbejdere er vores ansigt udadtil og er meget højt værdsatte. Vi gør meget for at have en god og sjov arbejdsplads, hvor har rart at være. Det tror vi, at mennesker, der kommer i kontakt med vores virksomhed, kan mærke, og netop derfor har alle også deres egen receptionist, der kender virksomheden og deres kunder. Det er også muligt at leje et af vores store, lyse mødelokaler, og vi sørger naturligvis for, at de altid er flot opdækket, så du udelukkende skal koncentrere dig om dit møde. City Call Center, Danmarks gladeste callcenter.